I oktober sidste år, der var jeg ude og rejse i forbindelse med arbejde, og havde derfor 2 overnatninger i Los Angeles. Så jeg besluttede mig for at lave et lille 24-timers MC-eventyr. Og når man er i Kalifornien, så kører man naturligvis Harley Davidson. Så torsdag middag kl. 12 mødte jeg op hos Eagle Riders for at hente min Road King. Det er sin mand, der smiler. Jeg har det forholdsvis varmt. Og se, om jeg kan finde ud af det her lokum, mand. Det er godt nok tung. Stå. Så er vi kraftedeme afsted, mand. Jeg skal lige finde rytmen på den her store dag. Fucking lokum, mand. Jeg får i hvert fald ingen problemer med at holde varmen. Lige nu må den der skærm godt blive væk, så jeg kan få lidt luft i mit hoved. Jeg har været i LA og kørt motorcykel tidligere, og jeg kan huske et fedt område, hvor jeg fandt bjerge med masser af sving. Og jeg mener, det hed Mulholland Drive. Men fordi jeg er en klovn og kom lidt hurtigere sted, så har jeg ikke fået tjekket ud på ruten hjemmefra. Og endnu værre, jeg har glemt min holder til mobilen. Og brugt min 4G datakvote, inden jeg kom ud af lufthavnen. Det betyder, at jeg kun er bevæbnet med en gratis GPS-app og skal hente mobilen frem fra lommen, hver gang jeg skal tjekke. Det er sgu ikke ret smart. Det er allerede irriterende nu. Mr. Smith, this was not very authorized. Her har jeg været før. Der er mange fine biler her i Los Angeles. Jeg kan huske første gang, jeg var her for rigtig mange år siden, der blev jeg helt blown away over så mange tyske biler. Altså Porsche, Mercedes og BMW og kæmpe store modeller. Og der var nærmest flere end i Hamburg. Det var helt vildt. Og sådan er det dybt set endnu. Altså, de koster jo ingenting. Altså for 200.000 kan man få den sygeste slæde. Men til gengæld ligger folk og dør på gaderne her, så det ved jeg sgu ikke, hvad der er bedst. Jeg tror sgu, jeg kører for langt. Må ind til siden. Der var der sgu lige en Ducati-butik. Der går et par timer med at kejle rundt, og jeg glemmer at spise og drikke. Lavt blodsukker er dumt i 30 grader varme. Kom nu. For helvede. Kør! Du er travlt med sms, søster. Kør nu for helvede. Man kan ikke sige andet, end der er godt horn på en stor by. Er sgu aldrig særlig fedt motorcykel. Der var sgu lige der lidt efter, ja. Jeg kommer vidt omkring, men efter en dobbelt hos In-Out Burger og noget internet, var der lidt mere ro på. Jeg har fundet Mulholland Drive. Den er lang, og jeg synes ikke rigtigt, at jeg genkender omgivelserne. Men jeg fandt fine steder med udsigt og luft. Yes, man. Yes, man. Det her, det var sgu trafiksveden værd. Og kunne ind imellem give jernklumpen noget gas. Så er der nogen, der har valgt at komme på bustur. Jeg ved godt, hvad jeg bedst kan lide. Men trafikpropperne er luret alle steder. Du skal da ikke komme modkørende her, helst. Jeg skulle kraftedeme at være deroppe. Det skulle jeg. U-turn. Hey, den er træls, den her. Den er kraftedeme stor, mand. Hold nu lige tilbage, så lad mig lukke mig ud. Tak skal du have, min ven. Ej, hvor er det fedt at have luft og skide godt, mand. Så min gennemblødte t-shirt, den bliver nu til afkølingen. Altså, den er ikke let kørt. Jeg bruger sgu armmuskler i svingene på den her. Der er ligesom bremser, så den er tung. Men det er da helt fantastisk, at der ikke er nogen trafik her. Lille pitstop. Universal Overview. Det må være noget med filmbyen, men et sted her på Mulholland Drive. Fed udsigt. Og derovre, der ligger det der fine skilt, som vi kender. Jeg ved ikke, hvor fanden min finger den er henne. Derovre af, der ligger Hollywood-skiltet. Jeg er nu kommet i tanke om, at det ikke hed Mulholland Drive, men Mulholland Highway. Og den ligger cirka 50 km nordpå som sidevej til Pacific Coast Highway. Så jeg kører ud mod kysten.
Yes, men det her, det kan man se. Nu kommer vi ned til Pacific Coast Highway. Jeg bliver stadigvæk som 55-årig overrasket over min egen naivitet. Hvor svært kan det være at regne ud, at der vil være trafik fredag eftermiddag i en af verdens største byer. Men så må jeg jo betale prisen og få pulsen op og køre igen. Hvad er det for noget pis, det her, mand? Shit, man. Det er en skidt idé, det her. Man kan ikke lade være. Jeg kan ikke holde ud til at køre i kø. Det er hårdt for min venstre hånd. Den kobling her er en hård dævl. Hovsa. Og føler man sig lidt tumpet. Man holder her lige på sin fucking fiskekutter. Og I er så søde. Tak. Fuck, man. Og grunden til at bitche sådan, det er, at den er eddermuk med krampe i hånden. Ej, hvor er det da irriterende, det her lort, man. Hvis lige alle de der biler, de bliver tryllet af helvede til, så er der faktisk ret fedt her. Fuck, man, Mr. Smith. Nu skal der fandme tage dig sammen. Hvis jeg får forhjulet ned i en af dem der, når jeg er tæt på en bil, så er det skidt. Så tager den selv. Efter en halv times piveri, så sker der lidt. Og der var lys for enden af køen. Wow! Yeah! Kraftedeme med svært at blive utilfreds over det her. Undskyld til køen. Jeg tager den igen. Woohoo! Wow, man! Efter et stykke tid genkender jeg området. Ikke helt præcis. Jeg skal lige tjekke op på et kort, men jeg er på sporet. Og holder lige en hårdt tiltrængt pause. Jeg har simpelthen krampe i fingrene. De spasser helt ud. Seriøst. Jeg kan ikke... Hvis jeg nu slapper jeg af, så sidder de sådan. Det er en hård kobling. Ja, de er godt nok vilde, mand. Det er blevet sent, og jeg er træt, så jeg sætter kurs på hotellet. Fed Harley-dag. Nå, men nu har jeg sgu lige fået et bad her, og så tror jeg lige, jeg skal køre en lille aftentur. Den her hjelm, den klemmer helt sindssygt, mand. Ja, men den er sgu meget pæn, sådan en Road King. Bare man ikke skal se på den hver dag. Så er vi sgu i gear, hvis nogen er i tvivl. Lige så snart jeg slår røv i sædet, kan jeg mærke mine baller. Mine fingre er også nede, og hjelmen knæver. Det er den rene elendighed. Og jeg er voldsulten, så turen bliver kort. Jeg er tæt på Venice Beach og finder nemt en lokal Mexibar, der har både burger og kold corona. Los Angeles kan mange ting. Blandt andet at spørge en gammel mand som mig om ID, når man skal købe noget på en bar. Måske det skal være bakgear på sådan en. Og der er hotellet. Pejlemærket. Det er dejligt. Mit hoved er klar til buden. Værsgo. Kan jeg vide, hvad den der knap egentlig er til? Det ved jeg nu. Jeg går direkte op på værelset og falder omkuld. Men jeg har sat vækkeuret til tidligt, har tjekket kortet og ved, hvor jeg skal hen for at finde de snodede veje uden trafik. Jeg hader at stå tidligt op, men jeg har gjort det. Klokken er lidt over 7, fordi jeg skal aflevere hende derhenne klokken 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er 5 timer. Det burde jeg kunne nå noget ved. Planen er at rulle en tur ud af Pacific Coast Highway og se, om jeg kan finde det, der hedder Mulholland Highway, som er et lille stykke Sydfrankrig, 50 km udenfor her. Det var faktisk det lidt efter i går. Det lykkedes ikke. For når man kigger efter Mulholland Drive, og man i virkeligheden skal på Mulholland Highway. Lidt ærgerligt, at jeg ikke havde tændt kameraet, for på turen ud af Pacific Coast Highway mødte jeg et par lokale bikere, som jeg fulgtes med. Der var sgu knald på. Jeg tror, vi lå på 160 det meste af vejen. Efter en ret heftig tur hen ad Pacific Coast Highway, jeg mødte et par lokale, som lagde tempoet, og der var ikke så meget trafik. Så har jeg lidt pitstop her, men prøv lige for helvede at tjekke udsigten. Mulholland Highway.
Prøv lige at se der, mand. Mand, der er den alt på. Se nu her. Mulholland Highway. Jamen, velkommen. Nu er klokken 8. Det har taget en lille time. Mulholland Highway, som jeg har sagt, er et lille stykke Sydfrankrig. Jeg har lige siddet og tænkt på, hvorfor fanden kører jeg helt herud. Der er ikke så meget at kigge på. Nej, det er der ikke. Men det er fandme fedt at køre motorcykel. Selvom det også er okay at cruise over boulevarden og se på lækre damer inde i Los Angeles, så bliver det fandme hurtigt lidt kedeligt. Jeg synes, det her er sjovere, og kan du sige ny asfalt, mand? Det er jo helt sindssygt. Man kan mærke lige så snart man kommer ind i skyggen, og så er der sgu koldt. Nu kommer der sol! Ja, tak! Og modlys. Nu får jeg det jo, som jeg altid får det, når jeg gør sådan noget her. Lyst til at have oppakning med og bare fortsætte. Vi leger sgu bare til der quick shift for koblingen. Hold kæft, det er fedt det her, man. Wow. Nu vil man lige skulle holde sig en pause. What's not to like? Det her, det er da meget federe, end at køre rundt derinde i menneskehelvede. I min verden i hvert fald. Men der er sådan lidt, ja, ørkenkoldt. Men jeg tror lige, jeg spænder et andet kamera på, så jeg får nogle flere billeder. Som jeg har sagt tidligere, så handler det her jo egentlig bare om at køre. Om at cruise afsted. Mærk den varme vind i ansigtet. Mærk kræfterne mellem benene. Mærk, hvordan motoren trækker, når man accelererer ud af svinget. Følelsen af rutsjebanen, når man tager en 3-4 sving i træk. Yes, man, det er fedt det her. Følelsen af at være overlegen på kræfter og fart. Følelsen af total frihed. Og på den her tur, The American Way, på 400 kilo jern. Men den gør det egentlig ganske godt ved den her slags kørsel. OK balance, men stadig en unødvendig tung og klodset dame at danse med. Det her, det er fandme sjovt. God sport, og jeg bruger kræfter på det. Ingen tvivl om den sag. Specielt når jeg bremser, den er hård ved armen. Den er tung, og det kan kun ligge sig et sted. Ja, men hvad er de der satner inde i midten, der med jeg kraftedeme trådt af? Der er rigtig meget lastbil over den. Jeg gad ikke at have sådan et lokum derhjemme. Heller ikke selvom de koster det samme som japser eller tyskere. Den er simpelthen ikke lavet godt og klogt nok. Den er stor, dyr og dårlig. Men lige her og lige nu, der spiller den max. Hvad sker der for alle de tumper, der har brug for at cykle op ad sådan en bakke, mand? Den får lov lidt, og jeg kommer lidt i flow, så kører det sgu meget godt det her. Speed check by radar. Okay, thanks for sharing. Skal jeg fandme huske at holde øje med tiden. Jeg skulle jo gerne være inden at aflevere den motorcykel her kl. 12, eller så får jeg dumme bøder. Og jeg skal jo heller ikke være der kvart i 12, vel? Det blev et par timers cruise heroppe i bjergene. Nu er det ved at være tid til, at jeg skal finde Pacific Coast Highway og få lokummet afleveret ude ved Eagle Riders. Men der er et godt stykke bjergvej tilbage. Jeg fornemme vandet. Jeg kan også se det. Så er vi sgu nede ved Pacifico. Så er tanken fyldt op, og jeg har lige fået en lille kaffe. Du skal desværre ind og aflevere damen der. Og det ærger mig lidt, fordi nu er jeg lige kommet i gang.
Det kunne jeg sagtens på nogle flere dage på. Meget kan man sige, men det er sgu ikke noget dårligt sted at køre motorcykel, det her. Man kan så diskutere om, hvilken motorcykel man skal køre på, men det giver ret god mening at køre Harley her. Her er pænt. Prøv lige at se en fordybning, der er i vejen. Den der. Og når man så kører op imellem rækkerne, så kommer forhjulet på det her lokum dernede i, mand. Og det er jo ikke et 21-tommer offroad forhjul. Ej, hvor ser det fedt ud, det der, mand. Hallo. Jeg tror kræfter om at ikke gå derud på et surfbræt, men prøv at se alle de der store sten. Der er ikke nogen tvivl om, at bilerne er venlige at indstille over på motorcykler her end hjemme med os. Lige så snart de kan se ind i spejlet, så flytter de sig. San Diego, yes. Men det har sgu været et okay døgn, det her. Jeg tror, jeg har kørt noget, der ligner små 400 miles eller sådan noget. Der må godt arbejdes lidt med gearkassen på denne Harley Davidson. Jeg synes sgu frigear, det er lidt svært at ramme. Good enough, actually. I'm sweating like a pig. Jeg ved ikke, man kunne høre, da han spurgte, hvordan aircondition virkede. Jeg kan kun anbefale at tage sådan en tur, hvis man får muligheden. Man kan nå meget på et døgn. Jeg betaler små 1100 kroner for leje af Harley. Man kan faktisk leje en BMW GS for samme pris, plus brændstof. Men det koster ikke særlig meget, cirka det halve derhjemme. Det lyder dyrt for biken. Det er det også, i forhold til for eksempel at leje en bil. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg har opgivet at finde dem billigere. Det er maks 200 kroner, man kan spare, og man får, hvad man betaler for. De store firmaer har mange maskiner og god service. Så var det tak til Harley-tur i Los Angeles. Det var sgu fedt lige at komme ud og blive luftet. Jeg håber, I har nydt at se med, og igen, tak fordi I gjorde det. Ha' det sjovt, kør klogt, og husk at abonnere på kanalen. Vi ses.